Yes, god fredag weekend. Jeg ligger og forsøger at skal læse noget om ørken, om ørkene. Men jeg ligger og nærmest falder i søvn og sådan noget. Så nu er til at stoppe og sådan noget. Jeg tænkte mig at cykle til Lidl og hente 3 cola mere til weekenden. Så tager jeg en pose chips med hjem, tror jeg. Og sådan en twist-chokolade der. Men jeg har vejet mig i dag, denne dag, jeg tager næsten 2 kilo på. Så min vægt, den bare banker op. Desværre er det ikke bare 400 gram, det er flere 100 kilo. Nej, ikke flere. Det er flere kilo hver måned nu. Så det skal jeg stoppe og sådan noget. Men jeg har også lige fået min førtidspension i dag. Jeg skal igennem weekenden og betale mine regninger på mandag. Så jeg drikker tørst hele tiden, så jeg tror, jeg vil afsted. Jeg er også mega søvndrukken. Det er ligesom, jeg tager sovemedicin og sådan noget. Jeg er sådan helt i koma, som om jeg indtager sovemedicin. Fordi jeg ikke kan få sovet nok. Så jeg vil altså stadig til lige nu og have noget mere cola. Og så tager jeg altså en pose chips med hjem. Jeg skal ikke noget weekend. Jeg skal hverken ud og drikke eller noget. Jeg drikker ikke alkohol eller kaffe med sukker og sådan noget. Men derfor kan man jo godt tage på i vægtet. Jeg ringer heller ikke efter masse fastfood. Jeg spiser ikke masse pizza, burger, pomfrit og sådan noget. Men det er sagtens at tage på i vægt også. Så jeg vil stadig til Lidl og have 3 mere cola nu. Og køber en pose chips med hjemme og køber sådan et, de er super billige. Jeg bruger dem, den gamle mor skal have 2 af dem. Så er der 4 der, og de koster kun 15 kroner. Det er så altså super billigt. Der er 20 i. Der er 20 stykker chokolade. Jeg tror faktisk, jeg køber 2. Eller jeg køber i hvert fald ingen. Altså ikke noget, de har hele tiden lille, jo. Når de er usolgt, så kan man ikke få dem mere, så koster de 30 kroner stykket i Netto. For nærmest lidt under 200 gram, ja. Så. Men der er så 4 uger til at veje mig. Fredag 1, 2, 3. 4 uger veje mig fredag den 26. maj. Men det er så også der, jeg kan se, om der kommer de der opkrævninger på 2 online lån med, at de skulle gerne stoppe. Skulle ikke komme nogen flere opkrævninger, så hele skulle gerne gå lidt bedre fra slutningen af maj måned. Fra næste måned skulle gerne gå bedre. Min vægt skulle stoppe med at tage så meget med på vægt. Jeg skulle have nogle flere på penge til rådighed og sådan noget. Så lad os prøve at få det den vej. Men i hvert fald, jeg vejer mig 4 uger nu. Skulle så gerne ikke tage noget på næste gang, men jeg skal gerne i stedet nu have noget cola og tage en pose chips med hjem. Og sådan en chokolade der.